I denne video vil vi gerne vise dig, hvordan det ser ud, når du modtager digital post fra borgere i din Outlook. Og vi starter egentlig med 2 eksempler. Det første eksempel her er en borger, der har skrevet ind via borger.dk. Der kan vi se borgerens CPR-nummer herinde, vi kan se borgerens navn. Og så kan vi se, hvilken offentlig organisation de har skrevet til, hvis I har flere af dem i samme løsning. Udover det, så vil der ligge et hoveddokument heroppe. Det er det, der kommer fra borgeren, som borgeren har tastet ind i borger.dk for eksempel. Og her kan vi så læse, at borgeren gerne vil bestille et nyt pas, og de har vedlagt et pasfoto. I din Outlook har du en besvar digital postknap. Den klikker jeg på her, og så vil jeg gerne sende et svar tilbage til borgeren. Skriver, kære borger, du bestilte en tid til et nyt pas via det her link. Den vil jeg så gerne sende afsted. I det andet eksempel, der vil jeg gerne vise, hvordan man kan få post fra andre offentlige myndigheder. I det her tilfælde kan man se CVR-nummeret her på den anden offentlige myndighed, der er sendt til jer. I kan se navnet på det, og I kan eventuelt se afsenderens sags-ID, hvis de har tastet det ind. Der vil være et hoveddokument, kan læses i sin Outlook, og der kunne også være eventuelt bilag, som selvfølgelig også kan læses direkte i Outlook. Igen er der mulighed for at bare klikke på sin besvar-knap herude i Outlook, taste svaret ind til den anden offentlige myndighed, vedhæfte de dokumenter, man har lyst til at vedhæfte, og så sende et svar tilbage igen. Når du har sendt en besked til digital post, vil du få en kvittering tilbage. Kvitteringen kan lande i postkassen, du har sendt fra, eller den kan lande hos dig i din egen postkasse. Der vil være en besked om, at den er blevet afleveret til et givet CVR-nummer for eksempel, eller et CPR-nummer. De sidste 4 cifre vil være blokeret. Og der er også en sådan udvidet kvittering, som egentlig siger noget om, hvad er det for et transaktions-ID, du har fået, og det er selvfølgelig det samme ID, I kan følge inde på administrationsportalen til digital post. Det er jer, der bestemmer, hvor kvitteringen skal gå hen, om det skal gå til brugeren, fælles postkassen, I har sendt fra, eller begge dele.